Halløj derude. Vi er simpelthen tilbage i skoldkøkkenet. Det har taget sin tid, og jeg ville egentlig have taget mit fede skoldkøkken forklæde på i dagens anledning. Men som I kan se, har jeg ikke brugt det ret længe, og der er sovs og shit på. Så jeg tror, vi springer det over og tager en vasker med det. Men i dag, der skal vi se... Okay, så er der antenner, og jeg ved ikke hvad. Men yes. I dag, der... skal vi simpelthen lave en TikTok kaffe, dalgona kaffen, som I allerede kender, da det er den mest hypede iskaffe, der kører derude i øjeblikket. Men jeg tænkte, jeg skal alligevel have en kaffe. Jeg har lyst til en iskaffe. Jeg har alle ingredienserne til denne her TikTok kaffe, for det gode ved den er, at det er så basic. Man har altid alt, hvad man skal bruge til den kaffe, eller jeg har i hvert fald. Så hvorfor ikke bare lave den, og hvorfor ikke bare lave den sammen med jer? Fordi jeg ved, at mange af jer, hvornår kommer der skodekøkken, hvornår kommer der skodekøkken? Og jeg ved godt, at det bare er en kaffe, men så er vi da i gang. Og jeg lover, at der kommer meget mere skodekøkken snart. Så skal vi dig into it og lave den her kaffe. Så kan I se, hvad jeg laver her overhovedet. Altså, alt er jo som det plejer. Jeg ved ikke, hvad jeg foretager mig. Jeg ved ikke, hvad I kan se lige nu. Men pretty basic. Tager man 2 spiseskefulde Nescafe. Det er i hvert fald, hvad jeg bruger. 2 spiseskefulde sukker. Og 2 spiseskefulde kogende vand. Så det rører vi så lige ud i vores skål, og ja, det er en gammel skål, der har set bedre dage. Men vi lever jo et nøjsomt liv i år, der er nærmest købestop på alt, så hvad der fungerer, det fungerer simpelthen indtil det går i stykker. Så så må det være. Og så jeg lige har opløst det her med munden, så tager vi vores gamle pisker, som også har set bedre dage, men hvad kan man gøre? Og så pisker vi. Så kan jeg bedst lide at bruge en lidt mindre skål, men den er altså til opvask, så... Men ja, som I kan se, så bliver det sådan noget helt fluffy, marengs-agtigt, luftigt skum, halløj. Så tager vi simpelthen lige nogle isterninger. Masser af dem og mælk. Jeg bruger jo selvfølgelig sødmælk. Og masser af det. Og så tager vi simpelthen det her lækre creme. Kaffecreme. Jeg skulle altså have brugt en mindre skål, men whatever, jeg gider ikke at lave det her om. Det er, som det er, og det ved I her i lorteboligen. Der er vi ikke så perfekte. Så. Og man skulle jo nødig spille sådan en hel omgang her, bare fordi det skulle se pænere ud, hvad? Nå, men I kender selvfølgelig også den her kaffe i forvejen, så det var jo ikke fordi, at jeg formentlig har lært jer noget nyt her i dag, men jeg havde bare lyst til
at lave den sammen med jer. Og det kunne jo være, at du havde boet under en sten, eller hvad ved jeg, hvad man har foretaget sig i de her underlige tider. Det må være godt. Som der gør, at man måske ikke lige... Altså, jeg plejer at have mere mælk i. Så. Altså, er det ikke bare sådan altid, når jeg skal lave et eller andet sammen med jer, så bliver det bare dumt. Ja. Men der er i hvert fald lækker Dalgona kaffe. Ikke det flotteste i verden, men... Jamen, så har vi simpelthen en lækker Dalgona kaffe og et par sure, og røg lige lidt rundt. Det er så godt. Altså, er den besværet værd, ærligt talt? Det har jeg nogle gange tænkt over. Formentlig ikke. Jeg laver den ikke så tit, fordi normalt så tager jeg bare en kapsel på Nespresso'en ned i isterninger og mælk og noget futtelihut i. Men jeg har ikke noget futtelihut, så det her det er bare... Ja, så derfor laver vi det her i dag. Man kunne jo, hvis man har lyst til at eksperimentere lidt, kom alle mulige siroper i. Man kunne også komme bale i, eller hvad ved jeg, hvis man lægger en druk-anemone. Men jeg kan bare lide den, som den er. Så det er sådan, vi drikker den. Så det var sådan set, hvad jeg havde til jer lige her nu. Jeg overvejede et par gange, om jeg skulle lave videoen om, fordi at det bare ikke blev det mest perfekte glas. Men helt seriøst, hvad ville denne her kanal være, hvis vi begyndt at lave tingene om, fordi de ikke så perfekte ud. Ej, hvad? Så er vi vist lidt på en afvej. Så som så vanligt, det hele er lidt skævt i lorteboligen, og det gælder åbenbart også TikTok-kaffen. Så i hvert fald, når jeg skal lave den på foran et kamera, så får man vel præstationsangst. Altså, hvad fanden ved jeg? Så, nu bandede jeg igen. Så. Men tak fordi du kiggede med, og ja, velbekomme med din kaffe, hvis at du blev inspireret til dig selv at smutte ud og lave en. Ha' en fantastisk dag. Håber du nyder vejret. Jeg er den, der er smuttet. Vi signer ud her på Skodekøkkenet. Hej.